Jeg skal også lige gøre opmærksom på, at Tyr har en shop over bagved tilskuerpladserne med masser af gode tilbud her under stævnet, så hvis I mangler badedragt, svømmerbriller eller andet badeudstyr og svømmeudstyr, så har der gode priser oppe i Tyr shop. The swimmers from heat number 3, the final heat in 400 meters free for men, has to prepare. In lane number 1 from Copenhagen, we'd like to see Magnus Bloch Poulsen. In lane number 2 from Aalborg, Michael Rønlund Larsen. In lane number 3 from Elfborg, Adam Poulsen. In lane number 4 from Aalborg, Paul Johnsen. Paul is the champion from last year, Lane Zone, and gold medalist. Lane number 5 from Katowice, we would like to see Kasper Fitch. Lane number 6 from Gutsbacher, Gustav Eriksson. And in lane number 7 from Herlev, Christian Røssel. Oplysning igen til svømmere, træner og håndledere, så noget guldækket er for officials. Så hvis man skal til afsvømningsbassin eller til svømning, så foregår det op via tilskuerpladserne. Go! Please notice the gul deck is only for officials. Han er vel ny. Trykker du banen? Og igen, husk lige, at herefter kl. 10.00 er det muligt at bestille sine allerbedste billetter til Herning. Så hvis I vil være før alle andre, så er det fået bestilt i dag. Da det ikke er annonceret i dagspressen nu, at det er åbent for billetsalg. Så sørg for, at I skal over og se god svømning i december måned, så får bestilt jeres billetter. Go! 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 Here after 300 meters, it's Frank Johannesson who is out first. Frank is the bronze medalist from the Danish Open 2012. Go! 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 Lampan ein. Ja, det är bra släv. Ja! Det är så. Jag säger så. Han säger då fick du. Go, go, go! Ja, nemlig. Han säger så fick du. Jeg skal lige igen gøre opmærksom på, svømmer, når I skal til og fra start til og fra afslutningsbassinet, så foregår det op over tilskuerpladserne og ikke helt på kuldækket. Så svømmer op bag ved tilskuerne, hen op over trapperne, ned igen til afslutningen, og når I skal til start.